Gutter og gutinder. Det her bliver min første YouTube-video på min YouTube-kanal. På den her kanal der kommer jeg til at snakke om trading. Jeg kommer til at vlogge lidt af mit liv. Jeg kommer til at få jer til at kunne få muligheden for at følge med i de trades, jeg tager, og min udvikling inden for trading, og generelt bare min udvikling inden for livet. Lige nu der sidder jeg inde i min nye lejlighed. Jeg er lige flyttet ind. Som I måske kan se, der er flyttet ting over det hele. Så det er super spændende, og det er også derfor, jeg heller ikke har kunnet poste super meget på min TikTok. Men i dag der vil jeg snakke om, hvordan jeg kom i gang med trading, hvad jeg gjorde for at lære de ting, jeg kan, hvad I kan gøre for at komme i gang med trading, og generelt bare, hvad synes jeg er vigtigt, at I lærer fra starten af, og hvilke fejl kan I lade være med at lave, hvad er mega spild af tid, og hvad giver det ligesom mening at bruge tid på, når man ikke rigtig ved så meget om trading, men man rigtig gerne vil i gang. Så det er det, den her video kommer til at handle om, og jeg håber, I kommer til at synes, det er god. Som sagt, så det er min første YouTube-video, hvor jeg sidder og snakker sådan her, så hvis der er nogle ting, jeg måske gør forkert, eller noget, jeg synes er dårligt, noget, jeg synes er godt, så vil jeg rigtig gerne komme med noget feedback, fordi jeg vil rigtig gerne begynde på at lave sådan nogle her slags videoer, så jeg kan hjælpe jer, og så jeg kan komme i gang med en YouTube-karriere på en eller anden måde. Så til at starte med, så vil jeg forklare lidt om trading, og hvad jeg ligesom personligt synes, der er værd at lære. Og med det sagt, så er trading jo et kæmpe stort spektrum. Der er så mange forskellige ting, som der er lært at vide noget om, og så er der nogle ting, som der egentlig ikke rigtig kommer til at give mening for nogen, men noget, der kommer til at give rigtig god mening for nogle andre. Og det jeg mener med det er, at jeg personligt holder mig til et currency pair. Jeg holder mig til en time zone. Jeg trader kun i New York Session, Euro USD. Så at der er nogle ting, som nogle andre tradere, som bruger en anden strategi, rigtig gerne kunne bruge, frem for at jeg har nogle ting, som der kun er vigtige for min strategi. Og derfor giver det ikke mening for mig at lære alt muligt andet om alle mulige andre ting inden for trading, fordi jeg personligt kun holder mig til lige den her form for trading. Og det lyder måske lidt rodet, men i virkeligheden så mener jeg egentlig bare, at du skal bare trade, holde dig til én strategi, og holde dig til det, som du synes er nice, og det, som du vinder med, og kan se en profitable fremtid i. Så det behøver ikke at være så rodet, og trading behøver heller ikke rigtig at være så kompliceret, det behøver ikke at være så svært, som der er rigtig mange, der får det til at lyde som. Men det synes jeg altså ikke, det burde være. Det er i hvert fald sådan, jeg har haft min mentalitet omkring det, og det har altså fået mig rigtig langt. Men for ligesom at snakke lidt om, hvordan jeg ligesom er kommet i gang, og hvordan jeg har lært de ting, jeg nu kan, så er det rigtig vigtigt at punktere, at det her, det er min personlige mening. Det her, det er, hvad der har hjulpet mig. Bare fordi det har hjulpet mig, så betyder det ikke, at det lige præcis kommer til at hjælpe dig. Det betyder ikke, at du kommer til at synes, det er fedt. Det som jeg har valgt, den vej jeg har valgt. Men det var egentlig bare lige for at give jer sådan en lille forståelse, og måske en lille guide på, hvad jeg rent faktisk har gjort for at komme frem. Så det kommer nu. Så først og fremmest, så synes jeg, at I skal se den her video. Den har lært mig super meget, da jeg ikke fattede en skiv. Den har lært mig, hvordan at chartsene de fungerer. Den har lært mig, hvordan at det ligesom hele hænger sammen på en eller anden måde. Lært mig higher highs, higher lows. Alle de her terms, begreber, som der er rigtig vigtige at kunne, når du trader, eller når du daytrader i hvert fald. Så den her video vil jeg 100% anbefale at se. Den er rigtig god. Det er sådan noget technical analysis, som egentlig bare betyder, hvordan kigger du på en chart, og hvordan forstår du det? Hvad sker der ligesom, ikke? Så den er rigtig god at se. Og så noget, jeg vil anbefale jer alle sammen at gøre, det er bare at se en helvedes masse YouTube-videoer. Bare søg på daytrading, søg på forex, og så bare kig på alle mulige forskellige videoer. Om det så er omkring breakouts, om det så er omkring, hvordan de forskellige time zones de virker, om det så er, hvordan currency pairs de fungerer. Alt sådan noget her. Kig på en hel masse forskellige YouTube-videoer, og så bare tage noter til alle de forskellige ting. Om det er noget Fibonacci, eller om det er noget fair value gap, alle sådan nogle her ting. Fordi det største tip, jeg kan give jer, det er bare at lære alle de her forskellige begreber, og lære, hvordan de fungerer, og rent faktisk tage nogle gode noter til at kunne forstå dem. Fordi du kan lige så godt se en video på 1,5 time, men hvis du ikke har taget noter, hvis du ikke rigtig forstår det, der bliver sagt, og kan kigge tilbage på den her video og sige, nå, han sagde faktisk det giver mening, så kan det være fuldstændig lige meget. Og jeg fik rimelig tidligt i min tradingrejse sådan fastlagt en form for strategi. Og min strategi, det er egentlig bare, at jeg kun trader på Euro USD, altså euroen mod dollaren. Jeg trader kun, når New York Session åbner, og måske lidt inde i London Session. Og så holder jeg mig ligesom kun til det.
Jeg vil lave en anden video, hvor jeg rent faktisk snakker om, hvordan jeg går ind i mine trades osv. Men jeg har i hvert fald fastlagt, hvornår på markedet det er, jeg trader, og hvor det er, jeg trader hen, altså på EUR/USD. Og det kan jeg kun anbefale jer at gøre. Hold det simpelt, og hold jer inden for en eller meget få forskellige ting. Det kommer til at hjælpe jer rigtig meget, for ikke at overkomplicere det, og ikke få det til at være alt for rodet for jer. Og det er jo rigtig vigtigt, når I går i gang, uden rigtig vide super meget. Fordi trading, det kan godt virke rigtig svært, det kan godt virke rigtig kompliceret, som om at det kun er nogen, der er super duper kloge og forstår. Personligt, så jeg er ikke specielt klog. Jeg er måske rigtig klog på trading, men det er også fordi, jeg har lært det. Og det er jo egentlig også bare det, som I skal gøre, synes jeg i hvert fald. Så hold det simpelt. Altså, det behøver ikke at være så kompliceret. Trade, altså, i hvert fald min anbefaling, det er trade på det samme tidspunkt hver dag, og ligesom se, hvilke mønstre, der danner sig af det, så du ligesom får en forståelse på, okay, når det her det sker, det her det skete faktisk i går, eller det her det skete i forgårs, nu ser vi det igen. Hvad skete der i går? Måske er det noget af det samme, der sker igen. Det er sådan rigtig vigtigt, så du ikke bare kommer ind på markedet på et forskelligt tidspunkt hver dag, så du slet ikke kan finde nogle systemer, du slet ikke kan finde nogle mønstre. Så det synes jeg personligt er rigtig vigtigt. Og så noget, som der har hjulpet mig virkelig fucking meget på vej, det er den her TJR sådan roadmap til, hvordan han har lært det, og hvad han ligesom vil anbefale dig at starte med. Så den her, jeg lægger faktisk et link i description til en Reddit, hvor alle videoerne, de ligesom står sådan step by step. Jeg har set de her videoer måske 10 gange. De er super gode. Han forklarer dem rigtig godt og rigtig simpelt, så det ikke behøver at være sådan noget rocket science. Jeg har taget rigtig mange gode noter til det, som vi kan se her. Ikke fordi det ligesom skal være, fordi at jeg er så meget bedre end jer. Det handler egentlig bare om, at jeg har set de her videoer, og jeg har taget noter til det, og nu kan jeg huske det, og nu kan jeg implementere det i min egen trading, hvilket jeg har fundet rigtig hjælpeligt. Så det vil jeg 100%, de her videoer vil jeg 100% anbefale jer at se. De har hjulpet mig rigtig godt på vej, og de har givet mig en forståelse for markedet, som har bare sådan gjort det så simpelt og så lækkert, og ikke nemt, men sådan har egentlig gjort det nemmere, men stadig ikke nemt, men ja, I forstår godt nok, hvad jeg mener. Så efter I har fået set de her videoer, I har fået tjekket ud på noget technical analysis, I har fået taget nogle rigtig gode noter, så kan jeg altså kun anbefale jer at gå ind på chartsene og gå ind og backteste. Og hvad betyder backteste? Backteste, det er bare, når du går tilbage i tiden, du bare scroller til venstre på din chart, og så kigger du egentlig bare lige på, hvad der sker, hvor sker der nogle higher highs, hvor sker der nogle higher lows, og er der måske et fair value gap, hvordan reagerede price på det her fair value gap osv. osv. Fordi når du backtester, så kan du ligesom se, hvad der er sket i fortiden, når der kommer de her forskellige ting, som du måske trader ud fra. Om det så er breakouts, eller fair value gaps, eller Fibonacci retracement, whatever. Så kan du ligesom se, hvordan price har reageret. Så kan du se, om når der skete faktisk et fair value gap her i forgårs, var det et godt fair value gap? Altså blev der retestet, og skete der en trade, som du kunne gå ud fra? Eller blev det her fair value gap ikke rigtig respected? Og dermed, hvorfor blev det ikke respected, eller hvorfor blev det respected? Så du ligesom bare kan kigge tilbage på, hvad der er sket i fortiden, og hvordan har price reageret ud fra de ting, der nu er sket. Backteste, jeg kan også godt lave en video på, hvordan man backtester, men ellers så bare se en YouTube-video på en god metode at backteste på. Det er egentlig super nemt, det er bare ligesom at kigge på, hvad der er sket i fortiden, og hvorfor price ligesom gjorde, som den gjorde på det tidspunkt. Fordi så kan det hjælpe dig rigtig meget med, når du sidder i nutiden og kigger på chartsene, og du så ligesom ser en ting ske, som du så måske har set ske i backtesting, som så kan hjælpe dig på vej til, hvad kommer der så til at ske fremadrettet, ikke? Yes. Så få kigget på de ting, jeg lige har snakket om, hvis du har lyst. Det er i hvert fald nogle ting, der har hjulpet mig rigtig godt på vej, og det er nogle ting, jeg kun kan anbefale jer at gøre, for at komme godt afsted fra ikke særlig meget. Jeg startede med at vide ikke en skid om trading, og nu ved jeg rigtig meget, og jeg tjener penge på trading, og det går egentlig rigtig godt. Jeg er ikke millionær, jeg har ikke, en fed bil, jeg har lige købt en lejlighed, og altså, det er sådan nogle små ting, men så kan man lige købe nogle vinglas til 700, og man kan, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er ikke for at flexe, men det er meget for at sige, at det er så realistisk, det her trading noget. Og det kan godt virke svært fra starten af, men hvis du ligesom bare kommer ordentligt i gang ved at måske følge nogle af de her steps, jeg har givet jer, så synes jeg, at I bare skal se godt på det. Ha' en mentalitet, der lyder på, at det her det kommer til at ske, det kommer til at være godt. Ja, det er nok egentlig primært det, som jeg vil gå i gang med, hvis jeg var jer.
Og når I så ligesom har fundet ud af alt det her med selve tradingen, altså kigge på chartsene og forstå strategier osv., så kommer der selvfølgelig også det psykologiske. Og det handler egentlig bare om, når du går ind i en trade, og du risikerer at tabe penge, og du risikerer selvfølgelig også at vinde penge. Men det, som mest folk fokuserer på, det er jo ligesom bare, nej, hvad hvis jeg nu taber den her trade? Få styr på din psykologi. Få styr på at lade være med at blive alt for følelsesmæssigt tilkoblet til dine trades. Lad være med at være bange for at miste penge. Det er sådan noget, der tager rigtig lang tid at lære. Det er sådan noget, der var rigtig svært for mig tidligere. Da jeg startede med at trade, og jeg lagde nogle penge ind, og jeg så tabte penge, så endte jeg med at blive mega ked af det, og mega træls over, at jeg tabte penge. Så derfor så tog jeg flere og flere trades for at prøve at vinde de penge tilbage, men så overtradede jeg, og så endte jeg egentlig bare med at miste flere penge. Så prøv at læse nogle bøger, eller prøv at se nogle YouTube-videoer på omkring psychology, og hvordan du ligesom kan komme ordentligt i gang med det. Hvordan det ligesom hænger sammen, fordi det er et rigtig vigtigt aspekt af trading, at du ligesom har styr på din mentalitet, og du har styr på dine følelser. Jeg plejer sådan at følge sådan et quote, der hedder set and forget, som der er en YouTuber, jeg kan ikke lige huske, hvad men jeg skriver lige hans navn her. Set and forget, som egentlig bare betyder, at du sætter en trade, og så glemmer du alt om det trade, indtil den måske har ramt take profit, eller den har ramt stop loss. Så du ligesom ikke bare sidder og følger med i, hvad sker der, ej, den går ned nu, ej, fuck, eller så videre, ikke? Set and forget, få styr på din mentalitet, få styr på din psykologi bag det her trading. Lad være med at være alt for følelsesmæssigt tilknyttet til dine trades. Ja, og så hvis jeg har nogle spørgsmål selvfølgelig, det er det ikke den mest dybdegående video, men det her er i hvert fald nogle ting, nogle steps, som der har hjulpet mig rigtig godt på vej, og som jeg ved vil hjælpe jer super godt på vej. Så prøv at følge de her steps, prøv at se hvor det tager jer, og ellers så må jeg lave nogle flere videoer. Men med det sagt, så tror jeg at vi er kommet til videoens ende. Som sagt, det her er min første video. Jeg er ikke super god til det her med at snakke endnu, håber jeg. Så hvis I har nogle ting, jeg kunne gøre bedre, eller har nogle ting, I synes, jeg gør godt, så må jeg rigtig gerne sige det. Som sagt, så vil jeg rigtig gerne fortsætte med det her. Jeg synes, det er rigtig spændende. Jeg har ikke rigtig prøvet at lave YouTube før, så jeg kommer til at poste en del videoer, og så må I jo også gerne skrive, hvad I gerne vil lære omkring trading, eller om I synes, at noget af det, jeg siger, er noget lort, eller om der er noget af det, I synes, jeg siger, der er fint nok, eller der er godt, eller I kunne bruge det til noget. Ja, så det var egentlig bare alt for den her video. Mit navn er Elliot, jeg er 18 år gammel, jeg er daytrader. Ja, der er egentlig ikke så meget at sige. Jeg håber, I synes, videoen var god, og jeg håber, I kan bruge den her video til at komme lidt frem i trading. Det vil jeg være super glad for, hvis I gjorde, fordi det er altså super lækkert, det her med at kunne finde ud af trading. Der ligger rigtig mange penge i det, der ligger rigtig meget frihed i det, og så er det bare super fedt generelt. Det synes jeg i hvert fald personligt. Så ja, tusind tak, fordi I så med. Og hvis du stadig er i den her video og sidder på, og så vil jeg høre på mig snakke lige nu, så tusind tak for det. Og jeg håber, at vi kommer til at ses igen.